Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Lidt en anderledes video, det er godt nok ikke FIFA i denne omgang. I stedet skal vi faktisk kigge på lidt andet sjovt spil, som jeg har her på telefonen faktisk. Og det er altså et spil, der hedder OSM, som står for Online Soccer Manager. Så basically, skal lige sige, at vi går i gang med noget som helst. Den her video vil jeg bare lige sige, at den her video er betalt og sponsoreret af dem, der har lavet spillet her. Jeg bliver betalt for ligesom at vise spillet på min YouTube-kanal. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide personligt at være meget klar omkring sådan nogle ting der, så nu ved I det i hvert fald. Derfor, det skal ikke være sådan, at jeg får det til at lyde som om, at jeg laver kun YouTube for pengene, og jeg tager kun ja tak til det her, fordi jeg vidste, jeg ville få penge og så videre. Trust me, det er ikke, har ikke noget med det at gøre. Jeg har faktisk selv, jeg spillede faktisk det her spil før. For sådan 3-4 år siden, og sådan noget på min iPad dengang. Jeg synes, det var pisse sjovt, så det der med, at de kontaktede mig, og rent faktisk ville have mig til at prøve at spille deres spil, tænkte, det kunne faktisk være meget sjovt, faktisk være en meget sjov idé, så skal vi lige bare komme direkte i gang. Så yes, vi kan se, vi er inde på spillet her, og vi skal altså bare starte med at vælge et hold. Jeg tænker, sådan noget som England, Tyskland, Spanien, det er alt for original. Lad os bare prøve at tage et italiensk hold i stedet for her. Så mange af jer nok ikke ved, som mit yndlingshold i Italien faktisk Inter, men det kan vi ikke vælge, okay, fordi der er allerede en anden, der har klubben. Okay, på den måde. Det havde jeg faktisk glemt, at det var sådan, det fungerede. Jamen, hvem tager vi så? Vi skal bare have en hold, der er frit. Jeg er sådan set ligeglad. Lad os prøve noget nyt. Lad os prøve at tage Udinese. Udinese har faktisk nogle fine spillere. Lad os gøre det sådan, vi kan se, der er nogle nøglespillere og så videre. Og så skal man sådan set bare skrive under på en kontrakt. Vi kan skrive vores navn. Vi kalder os selvfølgelig bare Krause. Og så, okay, så, ja. Vi skal lige skrive det ind igen så. Sådan der, okay. Okay, vi kan ikke, ja, vi hedder Krause 18. Og det fede ved at spille det her, det er også, at det er, for det findes rent faktisk på dansk. Det er super fedt, der er sådan en mand her, der guider dig igennem det hele. Det er din hjemmeskærm. Jeg vil bare vise to vigtige hjælpeværktøjer. Lad os gå. Det er okay. Næste kamp, så kan vi se, hvornår vores næste kamp er selvfølgelig. Den tutorial her, der, ja. Klikker for at åbne din to-do-liste. Okay, det er så de ting, man skal klare osv. Fair nok. Alright, så vi kan se, vi er inde på holdet her. Vi kan vælge vores formation heroppe selvfølgelig. Jeg tænker, skal vi lige gå med noget, der var sådan lidt klassisk i det mindste. Har vi ikke en 4-3-3 et eller andet sted? Jamen, den har vi. Vi har både A og vi har B også. Så jeg gætter på, hvad forskellen det er. Den her måske, ja okay, så der er en lidt mere offensiv, lidt mere defensiv. Vi tager, vi går på den her, minder lidt om 4-3-3-4 fra FIFA A selvfølgelig også. Vi kan se, der står godt nok kamp her, han er ude af position selvfølgelig. Vi kan jo starte med at trykke på ham. Sådan der, okay, jeg prøver at få taget lidt af mine spillere ud. Vi kan i hvert fald se, alle spillere er på de normale pladser nu. Vi har set, der står forsvar midtbanen udenfor selvfølgelig. Vi har mange lidt angribere heroppe, og vi har selvfølgelig først og fremmest Zapata, som ja, nok er vores bedste spiller. Lad os lige finde en anden angriber også. Lad os gå ind under angriber. Her engang, vi kan se alle vores angriber, finder vi øverst, du kan også rulle ned og finde midtbanespillere osv. selvfølgelig. Lad os bare tage en angriber, lad os bare tage vores højst rated Theo. Har vi allerede herinde? Nej, det har vi ikke, super. Så sådan her ser vores holdopstilling altså nogenlunde ud. Jeg tænker, vi går med den her holdopstilling her indtil videre, den er i hvert fald gemt, så kan vi gå ind under taktik og kigge lidt mere på den også, hvordan vi sådan vil spille vores kampe. Personligt så tænker jeg, at vi lige skal bare kigge lidt på, hvad der er her. Skud fra, kontraangreb, fløjspil, pasningsspil og lange bolde. Personligt, min yndlingsspilstil i FIFA, det er kontraangreb. Det kører jeg fuldt ud på. Så den kan vi jo sagtens sætte den til. Vi kan se vores taktik og så videre også, hvordan den skal være. Vi kan fx sætte altså midtbanespillerne, om de skal holde positionen, beskytte forsvaret, skubbe frem og så videre. Jeg vil i hvert fald først og fremmest have angriberne til at falde dybt ned, så vi ligesom kan tage de der løb der på kontraangrebene. Lige pludselig, de skal alle sammen trække med tilbage, og så lige pludselig når vi får kontra bare sprint afsted. Angribende backs igen, forsvar rigtig, rigtig, rigtig dybt her. Og så skal vi have vores, ja, ved du hvad, lad os bare køre fuldstændig defensivt her. Og så som sagt, bare køre fuldt på kontra. Det lyder mega, mega smart faktisk. Så lad os gøre det på den måde. Mandsopdækning, solmarkering, ja, mandsopdækning, det er fint. Der er en masse indstillinger her, og jeg er sikker på, at nu har jeg selvfølgelig ikke, du kan jo selvfølgelig ikke sidde og gå 100% op i det her, men jeg er 100% på, hvis man virkelig sætter sig ind i det her, så kunne du faktisk virkelig lave noget ekstraordinært ud af det i hvert fald. Vores stil, den er som sagt defensiv, og vores taklinger skal være nådesløse. Ja, okay. Bare, ved du hvad, lad os sige aggressiv, det er fint. Presser, stå dybt, pres ikke, balanceret, luk modstander ned, pres højt op på banen. Vi skal selvfølgelig bare stå meget, meget dybt, ligesom det går i ligesom en line med det der med vores defensive spillestil. Langsom opbygning,
Hvad er der ellers? Boldbesiddende, højstationer, førstegangsfodbold. Ja, lad os gøre det på den måde. Sidst når vi får bolden, så flækker vi den bare første gang op mod målet. Og det skal bare gå så stærkt, som det overhovedet kan. Offside-felt behøves ikke at sætte til i hvert fald. Så ja, det skulle meget gerne være gemt også nu. Så lad os komme videre til noget lidt sjovere. Lad os prøve at kigge på, hvordan vi kan forbedre vores hold. Vi kan i hvert fald se sponsor, specialister påkrævet, udvidelse tilgængelig. Okay, så vi kan udvide stadion også, og så videre. Jeg vil ikke gå forfærdeligt meget op i alle tingene. Det skal også gerne være sådan, vi okay hurtigt kommer igennem det hele. Lad os kigge på, vi kan i hvert fald starte med at træne. Så vi kan se, der står lidt om træningen her. Vi kan se, at vi har 4 trænere i hvert fald, der kan hjælpe. Det tager 8 timer cirka at træne. Og en træner kun træne spiller inden for hans specialområde. Okay, på den måde. Så f.eks. ja, angrebstræner kan træne angriber osv. Det giver lidt sig selv selvfølgelig. Og så kan man så bruge de der coins der, som man har, for at ligesom få overstået træningen med det samme. Hvis man nu virkelig skal bruge den her træning meget hurtigt, så kan man i hvert fald gøre det sådan. Så det er også meget smart faktisk. Det er for eksempel sådan noget, man kunne bruge det til. Lad os træne nogle af vores talenter så i hvert fald. Ham her, 23-årige her. Yes, han er i gang med at træne. Og igen, wow, jeg har egentlig mange gode spillere, som jeg slet ikke har lagt mærke til. Nå, men lad os bare træne med det samme, så Kumst tager vi også. Vores forsvarsspiller her, lad os tage fat i en lidt lower rated forsvarsspiller, for eksempel ham her. Kunne være meget sjovt. Og så sidst, men ikke mindst, selvfølgelig en målmandstræner, og der tager vi bare. Hvorfor har jeg heller ikke kinesisk eller noget som helst? Ved du hvad, vi tager ham her, træner skuffet, faktisk en virkelig god, virkelig talentfuld målmand forresten. Så sætter vi kinesisk ind i startopstillingen i stedet for. Så ja, jeg tænker, jeg vil i hvert fald ikke vente på, at træningen er udløbet selvfølgelig. Så lad os bare træne den øjeblikkeligt ved at bruge de her boss coins, som vi har. Så det starter vi med at gøre. Træningen er afsluttet, fantastisk. Vi kan se, de bliver bedre. Sjovt nok at træne. Det er sådan, det fungerer for det meste. Og så ham her også. Super. Jeg går lige ind og tweaker min startopstilling en gang hurtigt. Lad os starte med at sætte Karnesis ind i hvert fald. Det er faktisk utroligt, hvor hurtigt man sådan ligesom finder ud af, hvordan det fungerer, det her spil. Det kan jeg i hvert fald godt lide. At i starten selvfølgelig, så er de fleste spil sådan meget indviklet. Men det her fandt jeg faktisk sådan rimelig hurtigt ud af. Det er super fedt. Lad os lige, skal vi skifte ham her ud også? Ja, med Kums, hvordan man udtaler det navn. Og så sætter vi også ham her, spilleren op foran. Har vi andre, vi kan sætte ind i stedet for? Nix. Super, så det ser faktisk rimelig decent ud, vores holdopstilling her. Nu tænker jeg, at jeg vil lige prøve noget andet sjovt. Det er at gå ud og hente en spiller. Okay, og det er så meget, at vi kan se prisen på dem ude i siden. Selvfølgelig har vi ikke råd til alt muligt af de seje spillere, fordi vi er sådan lidt et dårligere hold i hvert fald. Lidt lavere rated hold. Lad os prøve at se, om vi kan finde en ordentlig forsvarsspiller i hvert fald til de penge, vi har. Vi kan faktisk hente ham her fra Celta Vigo. Ja, lad os købe ham. Jeg har ikke nok. Nå, shit, jeg mangler en af dem der. Er det en joke? Come on, mener jeg det? Nå, ja, på den måde, super. Ja, præcis. Okay, det er meget smart. Så igen, der brugte de der boss coins her, som jeg har til at kunne købe en ekstra spiller. Så det er også meget fedt, hvis man nu står og tænker, fuck, jeg vil mega gerne have fat i Lacazette for eksempel, som er en af de bedste spillere, vi kan se her. Og man sådan ikke lige har nok coins, så kan du lige bruge de der boss coins, som man har liggende til og lige få, altså lige give det sidste. Så det er super fedt, vi har hentet en spiller. Lad os lige gå ind og kigge på vores startopstilling og se, om han er kommet ind. Føj til din trup. Yes, og så skifter vi ham ind i stedet for ham her. Så nu ser vores hold allerede forholdsvis bedre ud. Lad os sige det sådan i hvert fald. Så det er jo fantastisk. Så langt, så godt. Nå, så er det vist altså også blevet tid til, at vi skal ind og spille en kamp i det spil her. Vi kan altså se, jeg blev klippet først og fremmest. Ja, jeg sidder lige et par dage efter og optager nu her, fordi der gik jo lige lidt tid, inden jeg skulle spille selve kampen, som jeg også så inde på appen. Og nu er det altså blevet game day, så lad os egentlig bare åbne appen op en gang her, og lad os se, hvem der står overfor os, og hvordan det kommer til at forløse sig det her. Og vi kan altså se her, det her, det synes jeg er en fed feature, det er også noget, de kalder for match experience, det her, hvor man sådan sidder rent faktisk og viser sådan fed-agtig simulering af kampen. Vi kan altså se her, kommentatoren er på plads. Velkommen til OSM Studio. Vi har en kæmpe kamp i vente mellem Udinese og Chievo, som vi skal spille mod. Så lad os bare komme direkte i gang. Vi kan se, at det er den her slags kampe, man bliver spændt af lige fra morgenstunden. Jeg er virkelig imponeret af Udinese indtil nu. De begejstrer mig. Vi kan se, at de sidder og snakker lidt om det her. Vores kommentator fortæller mig, at spillerne er på vej på banen. Okay, så det er så ikke kommentatoren her. Det er så folkene, der sidder i studiet. Account. Anyways. Det var optakten her i OSM Studio. Lad os egentlig bare
gå i gang med kampen her. Vi kan se, hvad sker der her? Efter 2 minutter allerede. Skal det være mål? Ah, fuck. Okay, det gik lige forbi. Zapata brændte chance smukt fra Zapata, men den gik ved siden af. Er det vi har scoret nu? Please. Okay, de... Fuck sake, de scorede et mål. Vilmer gjorde et godt forarbejde. Så er det vores tur. Kan vi score? Ja tak. Vi udligner 1-1, står der nu efter 10 minutter spil. Fra selveste Thiru, som jeg stadig ikke aner, hvordan han udtaler hans navn, der har scoret. Zapata fik et gult kort. De brænder heldigvis. Okay. 13 minutter spillet. Oh shit. Kom så lige fået rødt kort. Med overlæg hamrer bolden op på tilskuerpladserne. Godt lavet, Koms. Bliver så nu efter 31 minutter. Det er super, super flot klaret. Det er brænder en chance, og første halvleg er altså slut 1-1, og vi går tilbage til studiet her. Jeg tror, vi får en spektakulær 18. halvleg. Vi er tilbage lige efter en hurtig reklame, må det vel så være, I guess. Kommer en lille hurtig break. Og så kan vi så starte 2. halvleg igen. Åh nej, så er det deres tur. Please. De scorede. Det er 2-1. Come on. Kan vi ikke nå? Bare lige en udligning. Come on. De brænder eddermame mange chancer her på det seneste. Det er alle dem, der laver... Nej, kan vi vide, om jeg kan egentlig lave udskiftninger midt i en kamp? Det burde jeg vel kunne. Er det... dem, der kommer op og lukker kampen til 3-1 nu? Det er dem, der kommer op og lukker kampen til 3-1 nu. Oh my god. Og slutfløjt. Vi tabte 3-1. Til Kievo. Hvordan forberedte manageren Udinese? Ja, ikke godt nok åbenbart. Taber 3 til Kievo. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig skuffet. Dem troede jeg godt, vi kunne slå. Men okay, tak fordi I kiggede med. Og vær velkommen i morgen til den næste kamp. Og så er vi altså færdige her. Vi trykker fortsat runde 2. Tab 3-1 til Kievo. Desværre kan gøre krav på vores bonus godt nok. Oh well, sådan er det lidt skuffende. Det var lidt ærgerligt, det var den her kamp, jeg fik optaget. Fordi vi spillede faktisk en kamp her den anden dag også. Hvis vi går ind og kigger på, nu skal vi se her, på kampkalenderen en gang. Vi spillede faktisk 1-1 i den første kamp mod Cagliari. Det var lidt sjovt at vise den selvfølgelig. Men okay, det er spændende i hvert fald. Jeg har selvfølgelig heller ikke gået, altså, ikke gået virkelig meget op i at sætte holdet ordentligt og så videre selvfølgelig. Og hvis jeg havde gjort, så havde jeg 100% nok også kunne få lidt mere ud af det selvfølgelig. Nu var det som sagt kort, bare lige for at vise jer, hvordan det hele fungerede i hvert fald. I kan se, igen, der er lige her ting, man kan lave på sin to-do-list. Du kan udvide de stadion. Det synes jeg faktisk en lige hurtig lille feature, også vil vise jer. Man kan faktisk vælge sponsor, altså rigtige sponsor til sin ting. Man kan fx blive sponsoreret af PlayStation 4, UNICEF, hvad hedder det, Xbox her, Cruyff Foundation også endda. Lad os bare lige hurtigt få gjort det så. Og jeg gætter selvfølgelig på, at jeg ved ikke, jo længere du kommer, hvis der er en klub, bliver måske godt få bedre sponsorater osv., fordi indtil videre får vi kun sådan 50k, 104k osv. Så det kan jo selvfølgelig være, at der er sådan større sponsorater, jo længere du kommer. Det er faktisk fedt nok. Udvidelse igen, specialiser podcast, det vil jeg ikke kigge så meget på. Det her var egentlig bare hurtigt det, jeg vil vise jer alle de fede features. Og jeg må faktisk sige, jeg er faktisk... Jeg er faktisk positiv. Synes faktisk, det er rigtig, rigtig fedt fundet på. Hvis I kunne tænke jer derude også at prøve at spille det her, så er der altså linken nede i beskrivelsen, vi kan gå ind og downloade det. Hvem ved, måske spiller vi en venskabskamp derinde en dag. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind mange tak, fordi at I så med i den her video alle sammen. Lidt anderledes video, som sagt. Hvis I kunne tænke jer at prøve at spille det her spil, jeg kan faktisk virkelig meget anbefale det. Hvis I kunne tænke jer at prøve det her spil her, så er der som sagt link til det nede i beskrivelsen. Gå ind, download spillet, prøv det ud, fortæl mig. Hvis I prøver det, fortæl mig, hvad I synes om det i hvert fald. Og se om I er lige så positivt overrasket som mig. Selvfølgelig, jeg ved godt, det ikke er FIFA, det er det, der mange af på min kanal, der helst gerne vil se. Men jeg vil bare lige prøve noget nyt, bare lige for hyggens skyld. FIFA vender tilbage meget, meget, meget snart, så bare roligt. I skal slet ikke være bekymret for det overhovedet. Men udover det, så er der så ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi at I så været sammen. Hvis I er ny i videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.